så Simon? Har du styr på situationen? Jeg går lige forbi dig. Hej. Ja. Slapper du bare helt af, Simon? Var. Er livet bare skønt? Nå, er det lidt varmt? Er det lidt varmt? Ja, smukke dreng. Hvad er så smukke dreng? Ja. Venter du lige på alle kommer? Jeg skal kigge sig. Har du styr på dem? Er de på vej? Ja. Okay.
Regner på den anden side, Simon. Græsset er bedre på den anden side. Jeg lægger til den her mælkebøtte til dig. Okay, det var til Simon. Vil du have den, Simon? Simon, kan du? Nå, det gider du ikke. Nå, det er også okay. Der er en mere, Mowgli. Hov. Fritz. Kom lige og lave ballade. Kom lige og lave ballade. Gider den ikke? Mowgli gider den godt. Eller hvad? Nu har de andre suttet på den, så gider du ikke. Ja, jeg håber I nød Simon. Han har virkelig vokset på mig. I starten, der synes jeg godt, han kunne være sådan en lille smule, fordi han er vant til at bestemme, at han er leder af flokken, så kunne han godt være sådan en lille smule. Det skal du ikke, altså. Hvis man ikke mener, hvad man siger, så skal han nok vise en, at han har styr på det. Og derfor så havde jeg sådan lige helt i starten, der var jeg sådan en lille smule i tvivl om det jeg gjorde var godt nok og sådan nogle ting. Og det skal man ikke med Simon. Der skal man mene, hvad man siger. Men han er vokset på mig. Jeg synes simpelthen, hans meget sådan intense blik og hans sådan den der rolige adfærd, og hvis der er lidt ballade i flokken, så kan fornemme, at det her, det kan de ikke sådan selv lige dæmpe ned, så kan han godt bare sådan lige rejse sig op og sådan lige gøre sådan, måske lige gå 2 skridt hen imod dem, der lige slås lidt, eller hvad de nu laver. Og så nu har Simon ligesom talt, så stopper vi. Ja, det er meget fascinerende at se den der sådan flokdynamik, der er i sådan en flok. Ja. Så jeg håber, I nød det, og fik lidt ud af det. Ja, nu har jeg fået bonuregn. Det vi skal nu, det er, at vi skal have kigget lidt på, hvad har jeg strikket på, ud over alt det, jeg er blevet færdig med. Så selvfølgelig, jo, jeg har strikket på en masse, og jeg har også fået slået mere op, end hvad godt er. Altså, faktisk er det gået lidt galt i den her måned, ikke? Den der sådan struktur, og jeg godt kan lide, den er ikke altid. Den gør sig ikke altid gældende i mit eget strik, kan man sige. Det, jeg vil starte med, det er ligesom at gå fra de nuttede alpakaer, så lige vise jer garn ude for gården af. Og jeg snakkede om, at vi ville få en ny prøve hjem på et et-trådet garn, altså etspundet. Da jeg havde det hjemme og lavede en strikkeprøve, jeg ville strikke rundt for at se, om hvor meget det drejede sig. Eller sådan, når der kun er en tråd, så kan det godt dreje. Jeg har haft den her med hjemme. Jeg fik ikke lavet en film herhjemme, da det var, jeg havde det med herhjemme, og jeg fik heller ikke taget billeder af det og sådan noget. Så derfor har jeg optaget et lille klip ude fra gården, ude på arbejdet, hvor jeg bare lige sidder med det og viser det. Så det ligger lige ind her. Godt. Det er vores nye garn. Jeg er ret sikker på, at vi vælger at sige ja tak til, at det uld, vi er ved at få spundet op nu, det skal spindes op på denne her måde. Jeg synes, og Katja, min chef, synes også, at det sådan alpaka-lækkerheden, ulden fra alpakaens lækkerhed, det kommer mere til udtryk i det, end det vi fik spundet op sidste år, hvor det var det her, sådan, jeg snakkede om det sidste gang. Det var sådan lidt hårdt, både spundet og tvundet, fordi fibrene havde svært ved sådan, og maskinerne havde svært ved sådan at få fibrene til at hænge sammen. Så det bliver det nye garn, vi får ude i butikken. Jeg er ret sikker på, og nu skal jeg huske at sige, at alt det her jo er reklame. Reklame for Alpati Alpaca Park. Undskyld. Så der er noget at glæde sig til. Det glæder jeg mig meget til. Jeg håber også, at jeg får lov til at lave nogle designs i det, ligesom jeg har lavet de der halvvandter og en tørklæde og sådan noget ting. Det håber jeg meget. Det er meget lækkert. Meget lækkert at strikke med, synes jeg. Yes.
Så ud over denne her strikkeprøve, jeg har lavet ud af vores nye garn, så har jeg strikket en lille smule mere på vores. I får jo ikke glæde af den, andet end hvad I ser her. Men på den der Grønlandssweater, den der Inuk sweater, der er jeg færdig med bundstykket i den her blå farve. Det her perlestrik for neden, og så bare helt blå derudad. Strik. Det er godt, når hjernen ikke rigtig kan rumme noget. Og dog har den der rummet en masse nye projekter. Men det her, det er jo i lidt Lobi. I den her blå farve, som er Color 9419. Ja, det var denne her, som var den samme strik Ambrit, nej det var ikke. På pind, hedder hun. Jeg tror hun hedder Anne-Marie måske. Nej, og det kan jeg ikke huske lige nu. Den her, fra den her grønlandske designer. Samstrikken er færdig og sådan noget. Og jeg har her har jeg strikket i den, på den en del her i april. Og nu ligger jeg den lidt på hylden. For nu kommer jo alt forårsstrik og sommerstrik og sådan noget. Men jeg, ud over resten, eller for, jeg trækker lige vejret. Ud over bunden, kroppen, så har jeg slået op til ærmerne, hvor jeg strikker 2 på en gang, så der er lige en masse snor. Så mønsterstrikker. Ja, der er ikke noget så langt på det. Ja. Så det har jeg strikket lidt på her. Og så har jeg slået op til nederdelen til den der Irantis kysen. Ja, 6 måneder har jeg skrevet. Ja. Så det her, det er jo bare plain derudad, og så det her lige sådan en vendepind med nogle hul til at få i-cord-snoren, så skal den der bukkes ned. Og jeg ved ikke, de sagde, at man skulle sætte sådan en hjælpesnor ind, så det gjorde jeg, og det har jeg så også gjort hernede. Og det her, det må være månedens strikkeudfordring, bummert. Hold nu magle. Altså så nemt som kysen var, og det bare gik derud af, og hvad strikkede den på 2 dage, 3 dage. Altså, så bare fordi man skal strikke det rundt, i stedet for frem og tilbage, så det slår fuldstændig klik op i mit hoved. Jeg har haft strikket 2 rapporter længere ned, og har måttet pille op igen, op til hjælpesnoren, og så gik der et eller andet galt op til næste arm. Det er derfor, jeg ikke er kommet så meget længere. Det var nok der, hvor mit hoved sagde klik, og jeg ikke skulle strikke mere på det. Om det lige var der, hvor farmor hun... Det kan godt være, at det var derfor. Det blev simpelthen ved med at drille mig. Og det er jo noget med, at den der omgangsmarkøren, den på et eller andet antal pinde strikker du, og så skal den rykkes enten frem eller tilbage, sådan, så man får forskudt mønstret. Og det burde jo ikke være så svært, men hold nu op. Så lige pludselig så manglede der nogen, og havde jeg så ikke fået strikket 2 ret sammen, og ja, men jeg er i gang, og den skal jo så, satser jeg på, gives i en barselsgave sammen med kysen, og måske nogle andre små ting, som jeg også kan vise jer.
det bliver super sød, og det er super lækkert, det her materiale. Og så skal jeg jo strikke en til storesøster også. Og så kan det også godt være, at jeg er ved at blive træt af det mønster, jeg ved det ikke. Anyway. Erantis nederdel af Knitting for Sif. Yes. Og det glemte jeg at sige før, men det kan jeg så sige nu i forhold til iCord-snoren. iCord-snoren på kysen. Nej, det var på den her. På dem her. Der er iCord-snoren. Har jeg lavet på den her fine fætter. Trillegarn, som jeg også snakkede om sidst, i forhold til min strikkedagbog. De der kopper af træ, og de der maskemarkører af træ. Har lavet denne her også, som er sådan en, i gamle dage hed det en strikkelise, eller en, altså den der, hvor du lavede iCord-snor på. Hun har lavet sådan en her, den skulle jeg har haft den liggende længe, og jeg har også prøvet den et par gange, hvor jeg ikke sådan rigtig har kunnet finde et flow med den. Og det er sjovt, fordi jeg er ret sikker på, at det var Malene, hende der har strikkepodcasten The Playful Knitter, hendes datter. Jeg er ret sikker på, at det er hende, da de købte den, eller fik den, eller et eller andet, til noget strikke-event. Der havde hun sin datter med. Og hun sad bare, det kørte bare for hende, og jeg tænkte, det ser nemt ud, det må jeg også kunne. Og så har det bare ikke sådan rigtig kørt for mig, og sådan, det sad så lidt fast, og de der kroge der ville ikke rigtig, hvad jeg ville, og sådan noget. Men så var det i går, da jeg så skulle lave den her. Så kørte det bare derud af. Lige pludselig så havde jeg også fået lavet den ene lidt længere end den anden. Jeg kan ikke pille det op igen. Det går nok. Ja. Så, men sådan en til at lave iCord-snor på. Det går altså noget hurtigere, end som jeg plejer at gøre, slå 3 masker bare frem og tilbage på pinden. Det er jo sådan, jeg har lavet de der. Det er jo på den måde. Og de her, som jeg var kortere end dem her, det tog noget længere tid end på den her. Så det kan anbefales. Dog vil jeg sige, hun har jo, her 1. maj, så er det også travlt at sige det nu, men har jo valgt at lige at holde pause, så hendes webshop er lukket ned lige nu og her. Men hvis der er nogen, der har dem liggende og ikke lige får dem brugt og sådan noget, altså jeg kan virkelig anbefale det, når man sådan lige kommer ind i det, så er det altså faktisk rigtig nemt. Og jeg synes, de er så søde og lækre, de her træting. Ja. Så den brugte jeg til det. Og har også tænkt mig at bruge til snoren til, til nederdelene. Ja. Så det har jeg også strikket på. Nu skal jeg altså lige rykke mig lidt, så det skævt. Hvad har jeg så mere strikket på? Jeg har glemt at sige noget. Kan jeg se. I forhold til dem her. Og den anden lille kyse djævlehue med striberne. Jeg strikkede i restegarnet, som hun har fået. Den første i 31 cm. Der er jeg med i den samme, knitterlong, som Nukas mor på Instagram. Knit by Choice, Knitters Choice herinde på YouTube har lavet, som hedder stribevis af strik. Meget sødt hashtag. Gå ind og følg hende, Anne-Marie. Hedder det det? Nej, Marie. Jeg kan slet ikke huske i dag. Jeg plejer altså ikke at have så svært ved det. Det må jeg altså undskylde. Men alt med striber må være med, og det er jo også striber. Det er jo bare striber med strukturstrik. Hold på. Alle ord forsvinder. Og den anden, som jo er tofarvet striber, er jo også med. Så den har jeg lagt dem ind på. Så ud over den der nederdel, jeg har slået op til en masse ting, og jeg har også slået op og blevet færdig med mange ting her i april. Det er virkelig sådan en måned, hvor det hele bare har været en stor rod og kaos. Men jeg har også slået op, da vi sad derude på hospitalet, mange af familiens medlemmer, havde jeg jo taget noget strik med, når man sidder der og venter, og skal have tankerne lidt
sådan væk fra alt det, der sker omkring en på sådan et hospital, og alle de der mange sådan modsigende beskeder, man får. Så havde jeg strikketøj med, og så sidder en af Pans søstre og siger, ej, det er bare så fedt, det der du strikker, og det er nogle lækre ting. Hun har selv 3 søskende. Nej, hun har ikke selv 3 søskende. Hold nu op, Lene. Hun har 3 børn, hvor den ene har 3 børn, og den anden har 1 barn. Altira hedder hun, det ene barn. Og Puk, som søsteren hedder, hun sagde, at Altira rigtig gerne ville have cardigans. Altira bliver 4 cardigans og veste, sagde hun så. Og så fordi jeg jo havde lånt alle de her mange bøger på biblioteket af Lene Holme Samsø, så lånte jeg også denne her, der hedder børnestrik. De andre, de hed jo babystrik. Den her hedder så børnestrik, så den går op til 8 år på pind 3,5-4. Og inde i den, så tænkte jeg, at jeg vil gerne lige starte med at strikke noget, hun kunne bruge nu. Fordi, jeg ville det bare gerne have, at hun skulle have det så hurtigt som muligt, som om jeg kunne nå at strikke så mange ting så hurtigt som muligt. Her. Så først vil jeg egentlig strikke den der, fordi hun havde sagt cardigans, så den der Bella, den hedder Bella Bluse. Altså jeg synes faktisk, de her gamle Lene Holme Samsø bøger, måde at være sådan sat op på, godt kan være en lille smule forvirrende. Altså, hun har sådan nogle, altså hvor hele serien af Bella ligesom er samlet med garnforslag på de forskellige. Altså, jeg synes, det er en lille smule forvirrende, men altså, det går jo. Og det er jo fair nok, så fylder det mindre. Men altså, i den her Bella-serie, der var både en cardigan, som hun kalder trøje, og så en bluse, og en tunika, og en top. Og først ville jeg strikke trøjen, men så fordi jeg blev i tvivl om, jeg skulle ikke ud og købe garn og sådan noget, så jeg skulle bare bruge noget af det, jeg havde. Så blev jeg i tvivl om jeg havde nok, og størrelse, og jeg kunne slet ikke sådan lige... Jeg havde bare brug for at slå op, og så gå i gang, uden at skulle regne en masse. Så jeg valgte at slå op til den, der hedder Bella Top, som er sådan en t-shirt til. Ja. I størrelse 4 år, og det er jo det, hun bliver. Og så tænkte jeg, fordi det er jo ikke det garn, det er jo ikke det originale garn, og jeg gad ikke lige lave en strikkeprøve, blablabla. Så tænkte jeg, kan hun ikke passe den? Så er der jo heldigvis både Carla og lillesøster og Liva, som også er en af... Der er masser af piger, der kan få den i stedet for hende, hvis hun ikke kan passe den. Jeg havde sådan noget garn liggende, som hedder Rainbow bomuldsgarn fra Strikker Smil. Det er købt i Netto, 40 kroner. Og der er en opskrift herinde på sådan en t-shirt der. Så det er sådan fade, eller det er sådan, det fader sådan. Det er jo, hvis man nu havde startet udefra, i stedet for indenfra, som jeg jo gør, så er det med fadet med det mørke først, og ned i det lyse. Jeg har så valgt at gøre det omvendt. Det er typisk mig. Så det lyse først, der hvor de spilder rigtig meget, det skal hun da have op ved heroppe. Det er da klart, det skal hun da have. Ja, men jeg er kommet så langt her. Der er langt igen. Jeg er færdig med mønstre. Og ærmerne er strikket, fordi dem strikker man simpelthen bare med det samme. Der er en lille slis her om bag. Der skal lige en lille knap i. Jeg kan ikke finde ud af, om det her passer til en 4-årig, eller om den er alt for lille. Det kan jeg overhovedet ikke rumme op i mit hoved lige nu. Så det jeg egentlig bare har tænkt mig at gøre, det er at strikke den færdig. Jeg synes det er så sødt, det her bladmønster her. Og du kan se, nu den sådan stille og roligt begyndt at gå over i den her fade. Så den fader over i den her lysebrune.
Det er sådan, det er 4 tråde, sådan meget, meget tyndt bomuld. Meget tyndt. Dem er der 4 tråde af. Og så det første, jeg slog op med, det var 4 af de helt sådan hvide, eller lysegule. De er sådan meget beige-hvid. Og så lige pludselig så skiftede den ene af de der beige over, hvor den så var brun, og de 3 andre er stadig den der hvide. Så på et tidspunkt, så kommer der 2 brune, 2 hvide, 3 brune, 1 hvid, og så videre. Og så på et tidspunkt, så bliver det lyserødt. Og jeg ved slet ikke, at jeg skal bruge så meget, så der kommer noget lyserødt i den her. Og så kan man jo så sige, ja, har jeg fået maskestopper på, som jeg snakkede om den ene dag, jeg ikke var så god til at bruge med små hunde, fordi det lige jo godt kunne være en bonuhund, en FT kokkerhund. I hvert fald en hund med lange ører og nogle pletter, som Bruno har. Jeg ved ikke hans farve. Men ja, så det har jeg. Og jeg har faktisk et helt nøgle mere af dem her. Så jeg kan lave en tunika, jeg kan lave en kjole, jeg kan lave mange spændende ting. Det er jeg gået i gang med. Bellas top fra Lene Holme Samsø. Måske størrelse 4 år. Men er overhovedet ikke det originale garn. Så den slog jeg op til at få strikket på. Så er der endnu en af månedens upser. Strikkevejs. Fordi det famøse babytæppe, som jeg jo kun mangler at væve på. Det er jeg bare ikke god til. Det er jo simpelthen så simpelt. Du skal væve snoren ind den modsatte vej. Men det bliver bare overhovedet ikke lige, selvom jeg lægger det op, og jeg sidder, og jeg gør, og jeg ved ikke, om jeg synes, det er pænt. Nu skal jeg sådan lige starte med at gøre sådan her. Sådan her. På sin gule der, altså den, og, altså. Hold nu bare, altså. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, om jeg synes, det er pænt. Og om de sidder for tæt. Det er meget pænere på billedet. Hun er meget bedre til det. Baby plate. Ja. Men prøv at se. Hvor smuk. Jeg viser lige herovre, hvor kameraet er. Ikke? Hvor smukt det er. Det der, jeg ved ikke, om jeg kan gøre sådan her. Ja, det kan jeg gøre. Og det ved ikke, det er den der lyse farve, der gør det, at det bliver så meget smukkere. End det her. Det der, det er jo ikke sådan noget bobly. Og jeg er virkelig i tvivl. Men det er faktisk ikke bummerten. Bummerten er jo så, da jeg så sad, og det er derfor jeg ikke kommet videre, en eller anden aften, og vævede ind, og jeg tænkte, jeg burde gå i seng. Det skulle jeg have gjort, fordi da jeg så sådan får kigget på det, så i stedet for at væve, du ved, der skulle være 6, altså der skal være en imellem de 3, så der er en streg. Jeg kan så se sådan nogle steder, så er jeg kommet til at, så skal der være 5 eller 6, kan jeg ikke huske, her imellem, og så igen. Og det er jo fint. Så herover, så får jeg jo så talt de der 5 til, jeg tror den der i midten, det er der, hvor der er 5. Og så får jeg sat den ene på den ene side, og den anden på den anden side. Så er der jo lige pludselig ikke, altså, hold nu op, Line. Det er da dumt. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg skal pille det op det hele. Det er sådan lidt i mine overvejelser, faktisk. Ja. Eller om jeg måske bare skal have endnu mere mellemrum imellem, og så sørge for, at det kun er farverne en gang, der kommer igennem. Fordi lige nu vil det være farverne sådan hele vejen hen på begge sider.
om det bliver for meget, så jeg bare laver endnu større mellemrum imellem. Og så kun tager dem en gang. Ja. Vi må se. Men det er der, jeg er kommet til, så ikke færdig endnu. Ja. Men altså, alle farverne er jo alle mulige restegarn. Lige nu er det noget Rauma. Der har jeg også brugt den der lyserøde Baby Merino. Det er den der. Og bundfarven er det der håndspundet fra Ea. Af hendes egen håndspundet, som jeg har strikket bundfarven i. Så den har ikke nogen farve hoved eller noget. Ja, så det skal jeg have taget en beslutning om. Ja. Og når vi så lige er ved det her månedens bummer, nu har I hørt om tæppet. Og så sagde jeg det med, Erantis-nederdelen, hvor jeg bare blev ved med at lave fejl, og selvom jeg havde lavet sådan en hjælpetråd, så jeg kunne pille op der til det der mønster der, så virkede det ikke. Det var den anden strikkebummer. Så sådan ude for strikkekurvens bummert, den er ikke så stor, altså det er sådan meget tilforladeligt, og de fleste af jer skal nok komme til det. Så havde jeg skulle til træning, volleyball, og vi skulle have generalforsamling først, og så var der fællestræning bagefter. Og da jeg er jo en af dem, der sådan har været i klubben i mange år, og tit sådan også hjælper med de unge og sådan nogle ting, så deltager jeg jo gerne i sådan noget, og kommer derhen, og er tit mig, der sådan er, jeg er ikke mor for de andre, men sådan, har du husket, og tag nu, og ja. Og så har jeg glemt min indendørssko, min træningssko. Men altså. Så fordi jeg jo havde været til badminton om mandagen, det her det var tirsdag, så havde jeg ikke taget dem fra badmintontasken over i volleyballtasken, da jeg pakkede. Hvem kan spille volleyball indendørs i bare tær? Det er noget, man gør udendørs til beachvolley-ligne. Det kan man ikke. Så stod det der. Ja. Fællestræning skulle jo til, så jeg måtte vaske. Jeg går heldigvis som oftest sådan i sådan nogle kondisko og sådan noget. Men man må ikke have udendørs sko på indenfor. Det må man ikke. Men jeg vaskede dem godt og grundigt, skrubbede dem, og så trænede jeg fællestræning i halvvåde udendørs kondisko. Flot. Line. Yes. Månedens upser. Bummer der. Forglemmelse. Eller hvad vi nu skal kalde det. Fordi den ikke har været så stor i år. Eller i år. Okay. Jeg laver det så rigeligt herinde i dag. Så måske at jeg ikke behøves at fortælle en sød historie. Men jeg har en lille sød historie. Jeg har ude på vores overdækkede terrasse, der ligger jeg tit, når jeg kommer hjem fra arbejde fra gården, hvis jeg har nogle striktrøjer. Jeg har en i Alfors Lobby, så ligger den bare derude, så kan den ligge derude og lufte og sådan noget, og så tager jeg den bare derudefra, når jeg skal på gården igen. Den lå derude, og kom lille pipfugl Hans. Jeg ved ikke, jeg tror, det var ikke en gråspurv, men det var en spurv. Jeg tror ikke, det er en guldspurv, men den er guldig. Jeg er ikke så stærk i fuglenavne, som min mor er. Det kan også være en musvit, at de er også ret små. Ikke? Nå. Men den kom så og plukkede af min trøje, der lå derude. Og det gjorde den sådan et par dage i træk, hvor jeg sådan til, måske jeg lige skulle gøre et eller andet, inden at den fjerner alt uld fra min trøje. Og det var så sødt på et tidspunkt, jeg sidder, sådan lidt, den var sådan meget intens kiggende på os inde i stuen. Hvis vi har en sofa, og så har vi en terrassedør, og ved siden af terrassedøren er der sådan et vindue, der går til gulvet. Og der kan man jo så sidde og se ud på den overdækket, hvor den her trøje ligger.
Og den sad så op på, den ligger på sådan en pose, og så ligger den der trøje. Og så den sad så op på den her pose, sådan en fast pose. Der er jo fyldt op med regntøj, alt det der, jeg tager med frem og tilbage på gården. Så sad den der op på, oven på trøjen, og den tykkede sådan, og så vender den sådan hovedet og kigger med sådan fuldstændig proppet næb, med det der uld, sådan helt, og så til nogle helt sådan, er det okay, jeg tager dit uldøjne, sådan, den kiggede bare direkte ind på mig, som sådan, det var simpelthen så sød. Så jeg kunne ikke lade være med at, sådan, at smile og grine, og min mand og jeg var sådan lidt, hvor er den egentlig sød og sådan noget. Jeg tager jo så på arbejde en dag, og kommer hjem, og så siger jeg til min mand, jeg må hellere lige lægge noget hen over, så den ikke sådan æder alt mit uld. Og så siger han til mig, den har været og kigge surt ind på mig, mens du har været på arbejde, så var den kommet og fløj derhen til, hvor posen havde været. Den var jo så væk, og trøjen var væk. Og så havde den hoppet ned på jorden og stillet sig der på vinduet, altså sådan nede på jorden, og kigget ind af vinduet, og sådan siddet og kigget på min mand, sådan som om, altså, hvor mit uld? Kunne du lige aflevere? Sådan. Og han sagde, det var simpelthen, det havde bare kigget på mig sådan lidt, hvad har du gang i? Hvor har du gjort af mit uld? Og jeg siger sådan, altså det synes jeg jo simpelthen er så sødt, at den var simpelthen så sød. Og så jeg stiller så posen ud, hvor jeg plejer, og så oven på posen, så spreder jeg min flistrøje ud, fordi den er jo ikke så ulden, det er jo bare flis. Og der går ikke, jeg tror, jeg når lige at lukke døren og sætte mig ned i min sofa. Så sidder fuglen oven på den der sorte trøje og prøver at plukke, og kan jo ikke rigtig få fat i noget. Jeg kan se, den har et lille høstrå og sådan noget i munden. Og så vender den så bare op og flyver ned på jorden og kigger sådan ind på mig, som om, hvor er min trøje? Og det var simpelthen så sød. Men jeg har ikke set den side, fordi nu dækker jeg jo min trøje til, og nu har jeg så også pakket den væk, nu er det for varmt med alle for Slobi trøjer. Men det var simpelthen så sød. Ja, naturen, og jeg ved godt, jeg ligger der sikkert alt muligt i dens udtryk og sådan noget, men jeg synes godt nok, den var sød. Så det er en lille sød historie. Hvad har jeg mere ud over det? Så har vi jo også, det er jo også lidt en fejl eller en mangel. Det er ikke en fejl, det er en mangel. Det der UFO'er, som jeg jo snakkede om hver gang, jeg gerne vil videre med. Der viste jeg jo sidste gang, hvad det var for en, jeg havde taget frem. Har jeg strikket på den i april? Nej. Fordi jeg har jo strikket på alt muligt andet. Jeg har bare slået op, og jeg har bare blevet med at sige, jo, det kommer. April er ikke færdig, jeg skal nok nå det. Nej. Men nu er vi jo gået ind i maj. Og jeg kan love, at jeg har strikket på den til næste gang. Fordi jeg har strikket på den nu. Det var i maj, så I får ikke lov at se den nu. Men jeg har strikket på den. Så i maj måned var det, at jeg kom ordentligt i gang med de UFO'er. Og så har jeg også kun et halvt år, næsten, lidt mere end et halvt år, til at nå de der, var det 9 UFO'er, jeg havde sat på, jeg gerne ville strikke i 26. Det kan jeg så helt sikkert love, at jeg får ikke bingo i år. Men nogle gange skal man også bare have lov at være med. Ja, så det var UFO'erne. Så det er, hvad jeg har strikket på, hvad jeg har fået færdigt, hvad jeg har slået op til i april. Det er da ikke så ringe. Er det ikke meget godt? Skal vi ikke tage en tår på det? Det synes jeg. Godt. Hvad så? Så har jeg jo igen idéer, tanker, planer. Ja. Hvad skal maj måned så gå med? Ja. Min UFO, selvfølgelig. Jeg skal også videre med Bellaen. T-shirten til Altea, eller toppen. Jeg skal videre med de der, eller de skal ikke videre med, de skal jeg slå op til.
de der blæbukser, der passer til dem her. Svire blæbukserne. Ja. Jeg skal videre med den der nederdelen. Jeg skal i gang med. Den viste jeg også sidste gang. Den der opskrift, der jo hedder Nomi, som min datter. Hun har sagt, ja, jeg har fundet det garn, jeg havde i Sandenes Line. I den der grønne farve, jeg snakker om, jeg havde. Som hvis hun ville have den strikket i det, så havde jeg jo garnet. Så slå op til den, til Nomi. Det der er med Nomi, det er, at hun har et ret stort brystparti. Og så er hun okay tynd ned om taljen. Så jeg skal sådan lige have styr på, hvor stor er hun, og hvor oversize vil hun have den. Men garnet er fundet frem, opskriften er klar, pindene er klar. Det skal jeg slå op til. Og som jeg har snakket om hver gang, være topberedt. Den slutter den 31. maj, og vi har jo så i dag den 7. maj. Så bliver jeg færdig, og jeg kan ikke huske. Og jeg har været inde og se på Danske Sammenstrik inde på Instagram, der har de jo samlet de her sammenstriks. Det er Hårslev, Charlotte Hårslev, der gør det. Fantastisk, at hun gider at gøre det, så vi alle os, der ikke kan huske fra næse til mund, kan gå derind og have det hele samlet et sted. Det er bare så dejligt. Tak. Fordi der er et menneske, der er så struktureret og gider at gøre det. Det synes jeg er rigtig dejligt. Tak, Charlotte. Ikke fordi jeg tror, du ser med her, men tak alligevel. Men ja, og hvis det nu er, jeg så ikke bliver færdig. Det var så også det. Og hvis den skal være færdig, det ved jeg ikke, om den skal. Men uanset hvad, så jeg de løse ender her den anden dag, har lige lagt op. Merete og... Gud. Nej. Helle. Undskyld, Helle. Nej. Det er en af de podcaster, jeg har fuldt lige fra starten og bare elsker. Helle og Merete. Det er fordi, jeg sagde det modsatte. Jeg sagde Merete og Helle, så kunne jeg ikke huske, det var helt. Nu plapper jeg igen. Undskyld. De sagde, at til alle os, der ikke nåede at være med til at være topberedt, som jo så nok heller ikke, fordi de heller ikke har nået det, så laver de en sommersammenstrik, som kommer til at hedde DEL, altså så må det være DLE. De løse ender. Det må være DLE. Tjek lige selv op på det. Jeg skriver det her. Jeg er ret sikker på, at det må være de løse ender. Det er DLE. Sommerstrik. Jeg skriver det her. Og jeg kan ikke lige se, jeg kan ikke huske, om de sagde, hvor lang tid den gik, men jeg er ret sikker på, at det var sådan noget, i hvert fald slut juli, måske også august måned. Så kan jeg være med der også. Så selvom at jeg skal nok få slået op til her i maj, men jeg bliver ikke færdig. Og så, så kan jeg også være med der. Og så var der jo også den der Torati, som jeg også snakkede om sidst. Der har jeg fundet det garn, jeg vil bruge. Jeg har fundet 7 farver ud over bundfarven. Ja, for jeg har også fået den bundet op. Det her, det var bundfarve. Det var den der fra Knit by Moltrups sidste års, en af hendes kollektioner inden for Harry Potter. Den er smukke grønne med nogle... Jeg synes, den er smuk. Og det er jo så i det her Sinky Singles, tror jeg, det er, hun kalder. Jeg har den her. Jeg kan heller ikke huske, hvad farven hedder. Det er jo det der med Trevor. Jeg ved ikke, hvordan det udtales. Men det her Yarny Potter fra Moltrup. Silky Singles. Så det er 70% Superwash Merino og 30% silke. Voldsomt lækker garn. Altså, har I ikke prøvet det, og står og tænker, jeg kunne godt tænke mig noget med noget silke uld.
varm anbefalelse. Og så laver hun de smukkeste farver, synes jeg. Ja. Knit by Moltrup. Hun er virkelig også dygtig. Hun har også. Så denne her er den ene farve. Det er en mini, jeg har et eller andet sted fra. Jeg kan ikke lige huske rækkefølgen. Jeg har taget et billede af rækkefølgen. Hvis jeg husker det, så ligger jeg det også lige op her. Så har jeg denne her. Det var den orange, den viste jeg også sidst. Den er også fra det her Singles. Det her, det er noget, jeg tror det er High Twist. Det er en mini fra, ja, nok en af mine sokkesæt. Muligvis fra, hvad hedder hun? Capidio. Ja. Så har jeg denne her, som er sådan en lille blå, tynd en, som det er også noget silke i. Den er fra Magiske Garner. Den er helt solid, lyseblå. Og til det sæt, der købte jeg den her også. Det var sådan et sjalsæt, jeg købte, som jeg så i stedet for har strikket Anitas Tige i, fordi jeg aldrig fik brugt det der sjal. Så derfor så ville jeg hellere bruge det til noget andet, og så havde jeg lige strikket en af Anitas Tige. Og så tænkte jeg, det synes jeg simpelthen var sådan en lækker opskrift, brugbar opskrift, så strikkede jeg den i den her med striber. Så de to, jeg har strikkeprøven her, så den er ret sådan spæklet. Men med de to, fordi, ja. Og så har jeg fundet, denne her, den er så lidt mørkere. Det er fra Cleogarn. Jeg skulle lave en teststrik for Pia Trans Mislit. Dengang hvor hun stadig hed 50 Fabulous. Hun lavede en opskrift, der hed Mix It Up. Så jeg købte hendes. Jeg vil gerne have det i sådan en dyb lilla farve. Det var så ikke det, jeg fik. Jeg fik hende til at farve en lilla farve. Det kan vi snakke om i dag, jeg har den på. Men så fordi jeg gerne vil i gang med strikkeprøven og sådan nogle ting, så var jeg ude hos hende, og så siger jeg, kan jeg ikke få bare noget, du har på lager i det materiale, altså i den garntykkelse og sådan noget, så jeg kan se, om jeg kan få strikkeprøven til at passe. Når man laver teststrik, så skal man lave strikkeprøve, så det gør jeg. Men det hedder Svip og er 50% Superwash Merino og 30% silke og løber 400 meter på 100 gram. Og den her farve hedder Unica, så det er nok bare sådan en farve, hun havde liggende. Det var nok derfor, det var den, jeg kunne købe. Men jeg synes faktisk, den er vildt flot. Men jeg har kun det ene fed, og jeg har flere gange sådan ting, ud over det der strikkeprøve, som jeg faktisk ikke har her. Jo, det har jeg. Så fik jeg også prøvet de der mixet op. Det var fordi, der var sådan nogle, hæklede halløjer i. Og da jeg kan godt hækle, men jeg er jo ikke den store hækler, så derfor så lavede jeg også den på strikkeprøven, så jeg var sikker på, når jeg skulle lave trøjen, at det ikke gik helt galt for mig. Men jeg har jo det her ene fed, så der har jeg også flere gange tænkt, at jeg skulle lave noget fra med det hvidveds strik med et enkelt fed ud af det. Men nu tror jeg bruger, det er kun 20 gram eller sådan noget, jeg skal bruge, så må jeg se. Men det var en af dem. Endnu en mini, et eller andet sted fra. Jeg tror, det er fra en af dem fra, hvad hedder hun? Knit by Moltrup. Sokkesæt. Og så denne her. Og den her ved jeg ikke, om der er nok. Jeg har ikke fået den varet endnu. Det er et eller andet, jeg har fået af Nille. En rest. Når vi har ryddet op i en garnlager, hun har sagt, ej, kan du ikke finde på et eller andet med det? Så har hun givet mig den med hjem. Også noget sokkegarn, så et eller andet, tror jeg. Så det er de farver, jeg har valgt. Ej, det kan man kan ikke se de der små fluffer. Nå, jeg sætter et billede ind. Jeg har taget et billede af rækkefølgen, og så har jeg jo en video med det. Ja. Men det er fordi, jeg elsker mønsterstrik, og jeg elsker flerfarvestrik, og jeg elsker en farver og leg med farver. Så Tora Tige er, fik jeg sagt det? Tora Tige er Knitwear by Maki, som jeg jo også snakkede om sidste gang, har været i mit bibliotek meget lidt. Så har jeg jo været på biblioteket, og den der barselsstrik er Mette Hvidtved.
Der er der nogle af dem, som jeg gerne vil ud over den der nederdel og kysen til det her babysæt. Nej, til den her barnedåb. Så har jeg købt sådan en lille kuffert herinde. Hun laver sådan nogle, altså, Mette Wittveds æstetik, billeder, bøger. Men det er simpelthen så smukt, ikke? Jeg har fundet sådan en kuffert nede i Netto, hvor der er 3 kufferter i en. Så vil jeg strikke noget forskelligt til barndommen. Lederdelen og den der kyse sammen med den her lille rumper. Knap op rumper, tror jeg den hedder. Ja, knap op rumper. Synes jeg er sød. Og så det her bjørk kyse og bluse. Den har jeg også opskriften i voksenmodel. Har hun nemlig også. Men der kunne jeg godt tænke mig at lave sættet der, både kysen og blusen. Og så det der babytæppe satser jeg også på, skal der ned i. Om det så bliver med eller uden striber, det må vi se. Men en kuffert til lille Ella med lidt forskelligt der. Og så fordi der er jo 3 kufferter i den der, jeg har fundet, så vil jeg tage en af de andre kufferter. Så på biblioteket, der fandt jeg nemlig også, Mette Wittved har lavet dukketøj. Og Carla, som jo er blevet storesøster, går jo voldsomt op i at give dukke tøj på, og bleer, og skal skiftes, og puttes, og sutteflaske. Og jeg viser bare herfra, der er sådan nogle små ble-halløjer. Der er tøj, bukser, bluser, kyser, kjoler, lille hættetrøje, hue. Der er jo det hele. Så der kunne jeg godt tænke mig at strikke noget dukketøj til Carla dukker, og så putte ned i en af de der mindre kufferter. Hun har fødselsdag her 23. juni. Så skulle hun få sådan en lille kuffert med lidt dukketøj. Og igen, Mette Wittved æstetik er jo bare smuk. Så det er også nogle drømme. Og tak. Så det er idéerne. Og så har jeg jo også, jeg har faktisk flere idéer. Fordi var det også på hospitalet? Eller var det? Jeg tror, det var i påsken. Det var i påsken, vi sad der til påskefrokost. Der Pals fætters datter har jo også fået en pige, Liva, som er knap et år. Og Ole der, Pals fætter, fortalte mig, at Liva er et meget varmt barn, så vil rigtig gerne have sommerting, toppe, noget med korte ærmer. Og så i de her babystrik af Lene Holme, der er der jo blandt andet det her hjerter hedder det bare. Og igen, der er det jo, så det kunne godt være noget tunika. Hun bliver et år, men hun er lidt lille af sin størrelse, så måske noget top. Og det var i denne her over. Denne her synes jeg er voldsom. Det var lidt til. Det her hjerteblad. Der er jo også en masse ting. Både med og uden flæser. Men det er det der hjertemønster der ligesom går igen på dem alle sammen. Der er også hende her ude på forsiden. Og der vil jeg gerne strikke den der top. Og så synes jeg bare, prøv lige at se her. Og nu ved jeg godt, når hun er snart et år, så kravler hun jo nok ikke så meget mere. Men prøv lige at se sådan en lille blenumse med de der hjerteblade bagpå. Altså, det er jo simpelthen ikke til at stå for. Og så er det jo sjovt, så klogt. Det er jo lidt sommerligt. Her. Og så er der på snoren små hjerteblade, eller små blade.
det der gennemført. Så det vil jeg strikke til Liva, og så har jeg lige sat en markering ind på denne her, og den kan jeg nærmest heller ikke stå for. Men den er simpelthen så med de der små elefanter. En cardigan. Den går til 24 måneder. Det er 2 år, ikke? Jo. Så der er jo flere af dem, der kan få sådan en. Ja. Så det kunne jeg godt tænke mig. Og så fandt jeg lige der, hvor, Althea, som jo både ønskede sig cardigans og veste. Det blev jo så en top, så jeg valgte at starte med. Men der er denne her, også fra den bog med Lene Holm Samsø med bølgerne. Det er en cardigan, jeg synes er meget sød. Der var en mere. Den der. Med prikkerne er også meget sød. Og så i forhold til veste, der var der også nogle her i, men jeg synes, der var jeg lige inde på drops. Så fandt jeg denne her. Med de der strukturer. Det er godt, det er en lille dreng, der er den på, men det er jo lige meget. Det kan godt være piger, der er på. Og den der, det er sådan helt simpel ting. Det kan man bruge i børnehave. Ja, det kan jo med det hele. Det må de jo selv op. Ja, det var den her. Det var også en cardigan. Se, jeg kan vise det uden at vise det derovre. Ja, den der. Den har jeg strikket en gang til Carla i sådan en hvid med noget lyserød stribet noget. I noget med merino, som hun er rigtig glad for. Og jeg har noget, jeg aner ikke hvad det er. Min tidligere chef op fra gården med islandske heste. Hvis man vil høre mere om det, da jeg var deroppe, så har jeg snakket om det på mit intro-afsnit. At jeg har været oppe på en gård med islandske heste. Hun strikkede lidt, men fik ikke rigtig gjort noget ved det, og der var en masse ting det. Hun gav mig alt, hvad hun havde med hjem, sagde, brug det, smid det ud, gør hvad du vil. Og der var sådan en, hun havde strikket sådan en stribet sag her, i grå og hvid. I noget, jeg tror det er enten noget lige, det er i hvert fald noget bomuld, noget sommergarn, der er intet, altså jeg kan overhovedet ikke gøre noget. Jeg har pillet noget af det op. De små striber der er jo ikke så brugbare, men der er jo nogen her med lidt større striber af en rest her, og der er også større striber, når jeg kommer derned, hvor det ligesom begynder at gå rundt, i stedet for frem og tilbage. Så det er jeg i gang med sådan at pille op, og så tænker jeg, at jeg kunne godt slå op til sådan en Davids trøje, og få brugt noget af det, som bare ligger. Jeg synes, det er nogle meget søde farver sammen, meget neutrale, stille og roligt. Det er til, Althea, hende der gerne vil have cardigan. Jeg tænkte, det kunne da være meget sødt. Så det er alle mine tanker, idéer, planer. Noget bliver til noget, noget bliver helt sikkert ikke til noget. Så hvad har jeg tilbage nu? Samlet strikketid i april har faktisk været 122 timer og 44 minutter. Jeg har strikket meget, men jeg har også kørt i bil, når Pan har kørt bilen frem og tilbage til Hvidovre, for at sige hej til farmor, og inde på hospitalet. Og hvis jeg skulle have haft ro, jeg har nok skulle have haft lidt mere ro i hovedet måske, eller jeg har i hvert fald strikket meget. Det er 11 timer og 26 minutter mere, end det var i marts. Ja. Så det er, der er blevet strikket meget, der er blevet slået op til meget, der er blevet afsluttet meget i forhold til, hvad jeg sådan ellers normalt ville gøre. Ja, det var det. Så det jeg vil nu, det er, jeg vil sige af hjertet tak, fordi I har, hvis I har kunne følge med til nu, med alle mine snakken forkert, kluder. Jeg har helt sikkert ikke fået, nej, jeg har da glemt noget. Jeg har jo købt noget. Det er jo morsdag på søndag.
Og så fordi, som jeg snakkede om, Trillegarn, hun lukker sin webshop ned, holder pause. Altså det er ikke, jeg tror, som jeg forstår det, er det ikke planen, at hun vil lukke. Hun har bare brug for en pause. Følg hende. Hun har også en YouTube-kanal, Trillegarn. Super sød, super behagelig. Jeg har mødt hende nogle gange ude på messer. Hun er bare virkelig, virkelig sød. Hun lavede sådan nogle ja-tak-tilbud, kalder det hun. Og så tænkte jeg, det skal jeg støtte. Og nåede det lige inden 1. maj. Det er hende her, Trillegarn. Og lige nu her er det jo ikke så vigtigt med hjemmeside, men altså følg ind på Instagram eller her på YouTube. Hun er virkelig, virkelig sød. Men hun havde sådan et ja-tak-tilbud på en lille taske, en lille strikketaske. Hun syr i gamle gardinprøvegarner, altså sådan nogle, der hænger ude i butikkerne til, man kan se stof. Jeg kan ikke huske, om det er en svigerfar eller far, der arbejder ude til. Men den her har jeg købt til min mor. Som tak, fordi hun er verdens dejligste mor. Og det bliver helt sikkert ikke lagt op før søndag. Ja, i morsdagsgave. Og så sammen med det, så sådan en lille af hendes, Raglandssæt. Der er en startmarkør. Venstre forfra. Det er altså drejet ret. Så står det på. Så skal man ikke tænke. Men bare gør, hvad der står. Det synes jeg er meget sødt. Og når nu tilbuddet var så fantastisk, som jeg synes det var, er den ikke fin til mig. Det er lidt grovere, den er ikke så blød. Lidt kraftigere linned. Nej, jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg er ikke så stof, det også. Jeg er ikke så færdig i stof. Jeg syr ikke så meget. Virkelig sød lille strikketaske. Lige til en djævlehue, eller et par sokker, eller et lille sjal, eller hvad hedder tørklæde. Dukketøj. Og hos mig var der selvfølgelig også et ravle, så det var en pakke. Ja. Så det købte jeg inde hos Trillegarn, som jo desværre lige har måttet sætte sin webshop på pause, men som stadig vil podcaste, og som altså fuldt forståeligt, at man har brug for lige at pausen og sådan noget. Tag ind og følg ind. Der var også noget sygdom i familien og sådan noget, der gjorde, at det var nødvendigt, og det er helt fair. Helt fair. Ja. Og med det, så vil jeg bare sige 1.000.000 gange tak, hvis du har holdt med helt til nu, med alt min vrøvl og bagl og kluderen i ord og hvad folk hedder og og hvad der ellers er kommet ud af min mund. Så tak. Tak for din tålmodighed. Jeg er selvfølgelig også på Instagram, hvis man har lyst til at følge mig der. Der hedder jeg Leine5_strik. Så der må I også meget gerne følge med, hvis I har lyst. Og hvis I har lyst til at like og subscribe, så vil jeg da blive super glad. Og kommentere. Altså, når jeg bliver glad hver gang der lige popper sådan der er en kommentar på din Instagram. Og dele med, hvad jeres sind er fyldt med. Hvad har I på sinde lige nu? Det vil jeg da meget gerne involveres i. Ja, det synes jeg er skønt, når folk har lyst til både, hvad strikker I på? Det vil jeg jo rigtig gerne vide, da jeg jo er nørd inden for strikken. Ellers så gad jeg nok ikke sidde her og dele alt det her med jer. Men også gerne, hvad I ellers har på sinde. Jeg tror, det var alt for nu. Så her til sidst vil jeg bare ønske jer et skønt maj. Jeg håber, vejret fortsætter, som det har gjort her de
de første par dage i maj har jo været skønne. Og så håber jeg, at hver en maske må give jer kærlighed og ikke mindst ro. Hej hej.